Hallo, så god og god denne år. Velkommen tilbage til Five Cry 5. Vi kom fra at lige nu at redde hvad fanden kaldte han den igen? En eller anden bil fra en af vores kammerater. Ja, jeg ved ikke hvad den hedder. Den havde Death Toll, nej Death Wish. Åbenbart. Åh, hey, vi har været her før. Åh, gud. Ja, dem vil jeg ikke lige lege med imens. Er det hele ladt? Yes. Hvordan kan den brænde det? Ja, altså, for at være ærlig, så er jeg altså en god nok skytte til at ikke få en bil til at brænde med at skyde folk i hovedet. Jeg plejer sgu da at bruge flere skud på sådan noget. Ellers har vi da haft mange problemer, vi kunne have løst nu. Aha. Ja, så sniger vi bare rundt om her. Get down. Knap. Ah. Kom her. Nej. Du kan da ikke flygte fra mig. Åh, gud. Kom her, kammerat. Kom her. Kom her. Ah. Kom nu. Kør, kør, kør. Åh, han er irriterende, ham her. Stop nu den bil. Wow! Spørg dig. Det var vores egne. Ah, for fanden, hvorfor hver gang? Ah. Endelig. Wow.
Løb! For fint. Hey! Åh, gud. Åh. Okay. Oh, come on. Oh, good. Oh, it's good, man. Jeg kan ikke forstå, hvorfor der er nogen, der vil følge os. Jeg ved ikke, hvor mange har dræbt af vores egen efterhånden. Men de, altid kom, de kommer altid i vejen på en eller anden mærkelig måde. Jeg ved ikke, hvordan. Jeg er så glad for, at der var en freaking helikopter på vejen, og så bagefter en freaking bil på vejen. Altså, bilen den giver mere mening, men stadigvæk, det var begge to. Der var nogle mordere, jeg ved ikke, om man skal kalde det hitmen. We'd heard there was an attempt at arrest, cult. But the sheriff's office released a statement saying any such action. Ikke for waypointen derhen. Jeg vil sætte pris på. I started pressing him early. Next thing you know, I get in trouble for being too hard on Eden's gate. Believe that shit? Only choice I had was to prep for what was coming, so I decked out my place. Only choice I had was to prep for what was coming, so I decked out my place. Stocked up 10 years worth of food. Put together air and water filtration. I've been at it for months, ready to stick it out. Should have seen the looks people were giving me, like I was some kind of lunatic. But look at who was right, Merle fucking Briggs. Of course, cult came and pulled the rug out from under me. I lost everything. Here I am, riding with you in the death wish, holding a big fucking gun, ready for taking payback. Woohoo! Run these bastards down! Over there! Let's hit those bliss tanks! I've got hundreds and hundreds of bullets for you! Hvad er det, jeg rammer ind i, hver gang, når jeg kører derhen? Åh, fat! Hvordan? Wow! Okay! Hey, ven! Aw. Yeah. I can see you, Peggy's. Oh, good.
Nå, hvad har vi ellers af ting og sager her i nærheden? Hvad er det her? Nå, det var... ja. Så kan vi ordne den der Heroes Journey på vejen. Eller lige efter, enten eller. Nå, jeg tænker på, at vi kunne bruge lastbilen til at destruere den der sidste konvoj. Wow. Ah, han er der nu. Okay. Ja. Wow, der er mange. Deputy, do you have what I asked for? I'll be. I think this year's Testy Festy will go down as the greatest ever. Can't wait to pop one of those juicy balls into my mouth. After I finish seasoning and tenderizing these little meatsicles, the taste will be out of this world. It's times like this that remind us of what really matters. Our friends and family, our community, our home. Couldn't have done it without you, hero. Yeah, tack. You're gonna stick around and gorge on these cattle cutlets, right? Ah. Come on, go grab a drink and we'll chow down. Yeah, yeah, I'm playing up. Oh, yeah. Yeah, playing up. Get festive. Ah, okay. Fat, jeg ikke ramme her. Ah. Jo, kom nu, Kevin, sådan. Yes, jamen vi var der til festival, det mindste. Ja. Åh. De er da også klædt ud for det. Fint er vi. Man. Ramte jeg ham virkelig? Fedest! Fedest! Åh, nej, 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 nej. Ak. Ak, gud. Sige, jeg kan redde den, sige, jeg kan redde den, sige, jeg kan... Ak. Here is some... Ah! Og jeg var så stolt over, at jeg ramte. Nå, hvad har vi?
Hvor er det henne? Lige der han. Okay, ja, lad os gøre det. Wow. Ja, jeg føler ikke. Okay. Sådan der. Man. Okay, ikke se ned, ikke se ned, ikke se ned. Wow. Der er nogen, der hygger sig dernede. Oj. I det mindste kan man da så sige, at satellitterne her i er ordentligt lavet. Det er ikke så, at man kan falde ned, fordi der er en eller anden stige, der mangler. Man kan bare falde ned, fordi det ikke har lavet galender. Men det er så mere en byggefejl end noget andet. Nej. Ah, for fint. Op. Rådan der. Okay. Okay. Åh, der er langt op her. Åh, der er mand, der er langt op her. Come on! Oops. Yeah. Jeg regnede med, at jeg kunne komme højere op. Okay. Fuldstændig ligegyldigt, det der. Satellitdiske. Hej. Farvel. Hey. Åh gud. Det tænkte jeg nok. Copy Queens, main ting. Aha. Så. Op igen. Typisk. Ja. Okay, det der. Bare lidt højere op. Okay. Jeg skal bare destruere 5 satellitdiske. Hvor svært kan det være? Åh, vi skulle så meget have haft en helikopter til det her. Hvor er den helt præcis? Ah! Er det det der? Jeg tror, det er der. Okay. Man. Så jeg ved ikke, hvad jeg lavede der. Hahaha.
Ja. Er der flere? Jeg har absolut ingen anelse. Hvad mindre der er flere? Er der... Der kan til flere, er der ikke? Ja. Ej, vi kan fastholde derhen. Det glemmer jeg hver gang, man kan. Men nu må jeg også lige se tiden, så ser det faktisk også ud til, at det var ligesom det for den her episode. Så ja, jeg håber, du fandt den her video underholdende. Udover det, så håber jeg, at du har en fantastisk dag. Og det er egentlig alt, hvad jeg har at sige. Så hygge.